Kæm, det er ikke meningen, du skal se det her. Hvorfor er du herinde, Jan? Jamen, det skal du ikke tænke på, Vi. Det er fordi... Kæm, det er fordi... Hva? Hvor er I henne? Er I heroppe? I er ikke oppe i sengen? Nej, vi er ikke oppe i sengen. Vi er dernede... Jan, jeg er fuldt... Nej, vil du forklare mig lige, hvad der sker her lige nu? Kæm på her. Hvorfor er du herinde, Kæm? Kæm, som jeg kan forstå på det hele, ikke, Kæm? Så er det dig, der åbenbart dør inde i Nether. Ja. Og så har Leib spurgt mig om hjælp. Fordi ja. Har du tilkaldt spil, Jan? Ja, jeg bliver nødt til at tilkalde noget hjælp. Og altså, selvfølgelig skal det da være spil, Jan. Altså, selvfølgelig. Hvad laver du hen, spil, Jan? Jamen, jeg hjælper. Jeg er I nede i Nether, eller hvad? Ja, allerede. Man kan allerede høre hvad det. Hvad er det, der siger? Nej. Der er sygt hissig på mig. Jamen... Hallo? Det er det, jeg mener. Nej. Seriøst, det er det, jeg mener. Manden er så udulig. Nej, hvordan? Altså, seriøst, hvordan gør du? Hvordan kan du være sådan? Jeg kan ikke komme videre med den mand. Prøv, der var en gris, der gik amok på mig. Jeg kom ned. Jeg skal lige over. Så tag noget guld på. Jeg har heller ikke noget guld på, Cap, men ved du hvad? Og det her Louise heller ikke engang, og vi er survivor, mand. Ja, yes. Jeg havde slet ikke noget på. Altså, hvad sker der her? Nu kommer du ind i Nether, Cap, og nu hjælper du fandme. Ja, okay? Jeg kommer over i Nether nu. Nether nu. Hvorfor har du ikke noget armor på? Nå ja. Har vi ikke været her? Det ligner sgu da et slot, vi har været ved før, det der. Jeg ved ikke, om vi har været derovre. Ej. Er det det, jeg bliver velkommen til? Min egen verden. Så kommer jeg ind ved, at I to, I står laver af muligt tis herinde, og nu er det ved at brænde op. Han hjælper os, Cap. Ja, altså, jeg er bare blevet tilkaldt for at hjælpe, Cap. Han hjælper. Med hvad? Med at slå mig ihjel, eller hvad? Nej. Kæft, mand. Jeg skal altså lige finde noget gear, så går... jeg har et halvt liv i hende. Oh, no. Jeg skal lige op og have noget liv. Kommer jeg tilbage og ser, hvad der I er gang i? Jeg har Cap ikke en personlig kiste, jeg kan tage noget med for. Nej, det har jeg ikke. Nej. Jeg har intet. Jeg har mistet alt, Jan. Det eneste, jeg har tilbage, det er den her verden her, og så kommer du med også og vil stjæle for den. Ja, stjæler din dame, Cap. Så længe du ikke rører mine diamanter, så gør det ikke noget. Det har han gjort. Hvad? Nej, det har han ikke. Han har fået mine. Havde vi ikke, vi havde... Jan. Ja. Yeah. Vi havde mere end 64 diamanter. Hvor har du fået det der armor, du har på? Det har fået Louise. Ja. Au. Au, lad være. Ja. Ej. Haps. Jeg lægger lige diamanter. Ja, jeg fik ikke engang lov til at nå at sove i min seng. Nu skal jeg så løbe hele vejen tilbage igen. Ja, okay, men det der skete sidste gang, Jan, det var bare lige så du ved det, at jeg kom til at falde ned i noget lava. Det ved han. Ja, og jeg har ikke hørt på anden fra Leibe lige siden, end jeg kom til at gøre det. Ej, men helt ærligt, man kan jo bare se nu, hvor mange gange er du død nu? 3 gange, du kunne lige komme ind. Jeg havde det bedste, hvad hedder sådan noget? Ja. Pickaxe. Ja, man overhovedet kunne få min life. God gamle life, han er død. Og han døde. Livs for life. Ja, det er f***ing ikke godt. Nej. Så jeg er rigtig på røven, jeg har intet tilbage. Og ikke engang åbenbart min egen verden mere, Jan! Den er væk, du. Du smadrer mit liv, Jan. Han har jo ikke smadret noget. My life. Jeg vil næsten gætte, at hun vil få dig til at bygge et eller andet nede i Nether. Det var der, du var nede. Ja. Finde det der netherrig, eller hvad? Netherrig. Men okay, prøv at vente. Hvis du kan skaffe det, ikke? Ja. Så er du tilgivet. Okay, Cap. Så kom. Så skynder vi os. Er I klar? 3-2 nu. Okay. Ja, okay. Jeg følger bare med jer. Det er jer, der har styr på det. Yes. Altså, jeg satte på, at I har senge og sådan noget med. Ja, det har jeg. Har I bare rendt rundt hen og lollet den, eller? Ja, yeah. Det er egentlig bare det, vi har. Leib, du tilkalder spil, Jan, mand. Du er simpelthen... Ej, slap nu af. Vi havde da aldrig nogensinde kommet videre, hvis det ikke var for ham. Altså... Jeg synes, jeg ikke passer. det passer. Hvor længe har I siddet og spillet det her? Jeg ved ikke. Det ved jeg heller ikke. Okay, jeg har så simpelthen bygget en hel gang ned her. Ja, vi skal bare hernede. Værsgo, Cap. Nu har jeg hjulpet dig. Det her, du har du aldrig fundet ud af. Jeg ved da, hvis du faktisk, når du kommer hernede og kigger tilbage, så kan du faktisk se, hvor du faldt ned og døde i. Ja, hul. Nå. Det er nede, der ligger live begravet. Men har I fundet noget netherrack? Det er det vigtigste. Nej, men jeg har vist, hvad man gør. Hallo, hvis jeg havde live, ville jeg så ikke få mere, fordi jeg havde det der, du ved, når man har... Nå, det virker ikke sådan. Nej, desværre. Okay. Men vi skal bare ned her, Cap, gør. Ej, ja, okay, hvad f***en har jeg haft gang i her? Ja, nu skal du passe også her. Altså, skal jeg... Okay. Slukker lige den her. Pas på lava, Jan! Ja, Kappe.
Altså, like, hvis han kan skaffe os det der netherrack, så er det fint nok, så er du også udtaget. Hvis I ikke skaffer det, så dræber jeg begge to på stedet. Åh, oh, nej. Ej, hvad sker der for det der? Hørte du mig, Leib? Ja, jeg hørte dig, men jeg, prøv, jeg er faktisk lidt ligeglad. Med at dø? Okay, nøj. Med hvad du mener. Øj! Hallo. Du tilkald, det er, jeg er da ligeglad, jeg er da heller ikke jaloux eller noget. Ej, jeg kan da godt skaffe det netherrack. Så giv mig en sofa og seng. En sofa? Så giv mig en sofa, så skaffer jeg den. Jeg har lavet et hul til jer her. Så kast en, Leib, så giver jeg en. Altså, jeg er lidt bange for, at jeg bare kaster den ned i lava. Er det ikke bare at sætte den, eller hvad? Jo, værsgo. Og så bare prøv at sove i den. Oh shit! Du skal altid lige gå lidt tilbage, Cap. Ja, det fandt jeg da ud af. Hvad laver du? Hold da magle. Der er da ikke noget netherrack. Nej, men det er jo svært at finde, Cap, jo. Så skal vi bare blive ved med at gøre sådan, indtil vi finder noget. Okay, så er det på det lag der, eller hvad? Ja, det jeg plejer at gøre her. Ja. Det er, så laver vi en gang herud. Og så ved jeg, at det her, det er lag 15. Mm. Og så laver vi bare en gang her, der går igennem hele lortet. Så kan okay. Vi kigge sådan rundt omkring. Leib, har du prøvet at sætte en seng endnu? Ja. Nej, jeg har ikke sat nogen seng. Din tur. Værsgo, Leib. Værsgo, Leib. Skal jeg lige vise, hvad jeg kan, eller hvad? Jeg håber, du dør. Ja, fandme. Hvor nøj, kan jeg håbe med sin kæreste. Okay. Ej. Hvad lavede du? Ej. Pas du på, Leib. Åh, jeg er så nøjere nu derinde. Åh, Leib, stop. Jeg bliver forskrækket. Hvorfor? Det er fandme også aggressivt at bare springe sådan sig selv lidt i luften. Altså, var det nu, jeg skulle springe den i luften? Ja, du skulle lige gå lidt væk, var det ikke det, Jan sagde? Jan, pas på, hun har ikke styr på det. Åh, oh, nøj. Dosh! Jeg døde da ikke. Fedt. Der var ikke noget. Men det ved man aldrig. Man ved aldrig, om der er noget. Jeg plejer altid bare lige at slukke lidt ild. Hvordan kan man se? Hvordan ser de ud? Jamen, du er ikke i tvivl, når du ser dem. Hvorfor? Lyser de op, eller hvad? Nej. Nej. Nå, okay. Okay, det kan godt være, at Cap, han måske bliver lidt tvivl. Altså, de kan ikke springes i luften. Det kan godt være, at de bare hænger i luften. Så de kan bare hænge i luften, eller? Ja. Okay, ja, det kan sagtens. Men havde vi ikke noget TNT, eller mistede jeg det sidste gang? Jeg har 19 TNT. Altså, I siger jo bare, skal I bruge sengen? Altså, jeg har en masse på mig. Gik bare fjerde. Skal jeg bare kaste? Ja. Men hvad egentlig vil det ikke, nu når vi er tre, ikke? Ja. Nu siger jeg bare, burde vi så ikke gå hver sin side, eller sådan noget? Det kan vi godt. Så du ved, så går jeg den her vej her. Så går jeg den her vej. Og så råber vi højt, hvis vi finder noget. Ja. Jeg går bare lige ud her. Oh, vi ser, om du finder noget først. Nej, der er bare allerede eksplosioner. Okay. Altså, Cap, er du sikker på, at det er lag 15? Jeg ved det da ikke. Det er da dig, der er Minecraft-eksperten, er det ikke? Åh, oh, nøj at være ekspert i Minecraft. Er det ikke fra, hvad siger man, hvad er det, man siger? Er det ikke 12? Nej. Det mener jeg bare, jeg har hørt. Nej, jeg ved det faktisk ikke engang. Er det diamanter, det er der er 12? Ja, det er 12 diamanter. Jamen, så er det 15. Så er det 15. Har du fundet noget, Jan? Au. Så er den første, der finder det, har vundet, eller hvad? Det gælder ikke, for jeg har... Okay, jeg har mange senge, det finder jeg ikke. Hvad vinder man, Cap? Vinder man Leibs kærlighed? Man vinder et kys af mig. Eller Vigo. Man vinder et kys af Vigo. Livs. Det vil jeg fandme gerne undgå. Ej, der er vildt meget lava her, jo. Ej. Åh, hvad gør man så? Bare finde en anden vej. Ja, jeg tænker jeg bare, så bare går bare en anden vej. Leib, jeg fik ikke fat i. Havde vi stadig dynamit eller TNT? Ja, dynamit. Det har jeg. Okay, jeg synes, det er lidt vildt, at vi er tre mennesker, der prøver at finde noget, og der er engang en af os, der har fundet noget. Jamen, jeg er også vildt langsom til det her. Fordi jeg der synes heller ikke, jeg hører så mange eksplosioner. Nej. Jeg troede fandme lige, jeg havde fundet det. Kom nu. Nej. Jeg havde et halvt liv. Nej. Nej. Jeg fandt det. Hvad? Har du fundet det? Ja, jeg vandt, Cap. Jeg vandt Leibs kærlighed. Nej, du var et kys af Vigo. Og livs. Hvor er det hen? Hey, jeg skal se det, Jan! Livs. Her. Wow. Sådan ser det ud. Er det ikke flot? Prøv, hvis du bare smed det ned i lava. Men er det ikke noget med, at man skal bruge sygt mange af dem for at lave noget gear med det? Jo, især når vi er to, der ligesom... Cap? Ja? Så ser vi, at jeg har min hånd her. Det gjorde du ikke lige det der, Jan. Men prøv at se, det brænder ikke. Det er nå, nej, ja, okay. Åh, mand. Jeg troede lige, at brændt det der, han havde fundet live.
Hvad for noget? Jeg troede lige, han brændte det. Fordi han spurgte det ned i noget ild. Det kan jo ikke brænde. Nej, det ved jeg da godt, men det her der glemt for. Nå. Og det ligner bare trold, Jan. Bare gør sådan noget. Lige husk, at blive kaldt trold, Jan. Det ligner også en trold. Men altså, Jan. Ja? Man skal bruge meget af det, skal man ikke, for at kunne lave noget gear? Jo. Du fik den der stykke, jeg gav dig, ikke? Jo, jeg nappede den. Jamen, man skal bruge 4 for at lave en ingot. Ja, og man skal, ja, så er det så bare en ingot, det er okay. Hold ja, kræft, ej, skal man lave. Det er jo f***ing meget, det er. Især når vi jamen, er to, altså, det er jo. Jamen, det der er med det, det er, at du laver en diamond ting, og så upgrader du den med en ingot. Så du skal bruge 4 for en ting, for at upgrade. Ja, okay. Jeg har ikke mere at springe med nu. Jeg har 3. Hvordan kunne du finde det der, Jan? Du bare. Altså, jeg finder ingenting. Det er bare spil, Jan, det der. Spille, Jan! Ja, ja, ja. Jeg finder noget, Leif, eller hvad? Nej, jeg finder ingenting. Altså, nu har jeg prøvet at hoppe ned på lag 14. Ja. Men det er lag 15 der, eller hvad der? Jamen, jeg tror, det er altså, flere forskellige niveauer, man kan. Okay, men jeg tror, chancen. Hvilken vej du laver her? Hvad? Jeg springer. Ja, okay. Og Leif, du er lige til, du springer. Du kan lige råbe, der springes. Bare gør det hver gang. Ja. Der springes. Hey, har du TNT på dig, Leif? Det er lave. Ja, det havde jeg. Vil du give mig noget? Men nemt. Ej, det tør jeg ikke. Ej, skal du bare kaste TNT rundt her, der er ikke noget, der kan tænde det. Altså, jeg synes, det er rimelig nøje at gøre det lige der er bare sådan, at flammer og lave. Prøv at lave rygte tilbage, så. Ja, jak. Ryg dig. Ja, I skal ikke stå her. Gå nu tilbage. Ja, jak. Her. Ja, jak. Det er fint her. Så kak, jak. Altså, du får altså ikke det hele. Nej, jeg skal bare have noget til, så jeg kan springe. Jeg kan jo ikke gøre noget. Okay, nøj. Er det kun TNT, du har? Jeg har da ikke kun TNT. Men har du den der til at tænde med? Den skal du ikke have. Nej, jeg har jo ikke noget. Den skal du ikke have. Giv mig nu en flinted steel, så jeg kan tænde det lort. Jamen, jeg skal jo også bruge det. Jamen, jeg troede, du brugte sengen. Nå, jeg har ikke flere senge nu. Men jeg har kun 2 senge. Så må jeg altså, finde flinted jo steel jo, altså. Overvej, altså. Er det Cap, der har bildet dig ind, at det ikke tager så lang tid at finde? Altså med senge og sådan noget, der kræver så mange. Det har jeg ikke. Jeg kom til at tabe halvdelen af. Jeg tabte et helt inventory senge ned i den der, da jeg døde. Rip. Og det snakker vi ikke om mere her, okay? Ja, okay. Det er fordi, vi var i Woodland, ikke? Woodland. Og der fandt vi sygt mange wool. Ja. Det er derfor, det hedder Woodland. Det er overhovedet ikke derfor. Men jeg var altså rimelig skuffet over det der... Eller det var både Leib og jeg var rimelig skuffet over det hus der. Ja. Ja, det var jeg fandme også. Jeg synes godt nok, det var sådan lidt. I forhold til, var det ja, hvor lang tid det tog at komme derhen. Ja, ja. Men vi døde jo ikke nogen gange, Jan. Nej, det gjorde jeg godt nok. Ja, du døde rigtig, rigtig mange gange. Det var derfor, vi har sygt krull over det jo. Hvad f*** er det? Asian Debris? Ja. Hvorfor hedder det det? Det er jo ikke det, vi skulle skaffe. Hedder det ikke det? Jo, det hedder Asian Debris. Så laver du det om til Netherite. Okay. Hvordan er det, man laver det om til det? Du har 4 af dem og 4 gold ingot. Eller 4 Netherite scrap og 4 gold ingot, og så sætter man det sammen. Ja. Hak nok. Jeg har altså, nu har jeg altså rimelig sprunget rimelig meget i luften. Jeg finder ingenting. Men det er kun, altså, det er jo bare kun Jan, der kan få lov til at finde det, ting. Det er bare. Det er fandme typisk. Spille Jan, han er bare helt. Men det er også, altså, sådan var han også i børnehaven. Og hak. Han var den heldige fyr. Den heldige, der måtte vælge først. Hvordan delen man skal. Hvad siger du, skat? Hvordan man leger med TNT. Jeg snakker til Jan. Ej, det er gas. Nå, det forvirrer mig. Hvad siger du, Leif? Ej, jeg bliver forvirret. Hvem snakker du til? Ikke nogen. Jeg driller bare. Ej, det er rigtig sjovt. Det er en lille drillpind. Jan, vi er nødt til at få dig til at bare finde Asian Debris hernede. Ja, jamen, jeg er i gang. Jamen, det er også når vi er stoppet med optag, så kører du bare videre hernede. Ja, okay. Det er bare en kæmpe krater, det her. Ej, altså. Det ligner Jans ansigt, det her. Olives. Så hvis jeg sætter en her, og så. Det er nøj. Altså, jeg har kun 8 TNT tilbage. Ej, så smadrer jeg intet. Jeg har slet ingen TNT, så jeg miner bare lige ud. Okay, så kommer jeg ned til dig, Jan, og kaster en TNT i nakken på dig. Hvor nøje. Jamen, jeg graver bare lige ud. Jamen, så sætter jeg en TNT her. Prøv at kigge. Vent om og kigge. Nøje. Hvorfor er der ikke noget lyser? Jamen, fordi jeg ikke har nogen torches cap. Jeg har måske. Du kan bare lave lange gange uden noget lys i. Det er jo sygt nøj. Drenge nøj. Leip, du har stadigvæk dynamitsen, ikke? Jo, men du får ikke mere. Nej, jeg har stadig masser. Dynamitsen? Okay. Ja. Du kommer ind i mappet her. Ja. Og tror, du ejer det hele? Nej, jeg har fundet os.
Cap, jeg ved ikke om, hvad du vil, jeg har et svært klar. Du kan lige prøve på det. Ej, nu skal I ikke stå og fight hernede, mand. Vi fighter heller ikke. Hør de mig? Det er bare en mandesnak, vi har. Jeg har fået en... Hvad, du fandt en? Ja, I lytter jo ikke til mig. Hvorfor? Hvor mange? Er der bare en? Ah, Jan! Er der bare en, eller hvad? Ja, der var bare en. Eller jeg kan godt lige prøve at grave lidt mere. Ja, er det kun en, der er, Jan, ad gangen? Nej, men kan man ikke være heldig at finde op til tre i samme sted? Jo. Et eller andet i den stil. Skal vi komme her, tror du? Og her er det hele. Stop, jeg dør nu, jeg dør nu. Jeg dør. Ej, Cap, det er fandme ikke færre. Ej. Okay. Seriøst, I så skal, simpelthen... Så behøver vi ikke at tænke på ham mere. Hvorfor? Det er da dejligt med ekstra hjælp. Jeg synes simpelthen, du er en... Jamen, han får ikke noget andet end at grave huller. En vatnisse. Jeg er død. Ej, døde du? Det så jeg slet ikke. Åh, livs. Men altså, Leib, kører du bare dit eget løb derovre, eller hvad? Ja, det gør jeg da. Jeg gider det ikke. Altså, nej, men du fanger jo heller ikke noget. Eller hvad man siger. Nå, jeg er da fanget, ja, men du har... Det har Jan og... Ja, hvad så? Så jeg er faktisk den, der er den største nøb lige nu, for jeg har ikke fået fat i noget. Det har du fuldstændig ret i. Måske du skulle koncentrere dig om det, i stedet for at have så stort et had til Spillejern. Jeg har ikke et had til Spillejern, han skal bare ikke snakke til mig. Min kæmpe hater, Kæm. Du er som et lille barn. Du jeg er ikke en hater. Jo, nej. Du er så misundelig. Jeg er jo ikke misundelig over, at Jan han ved, hvordan man finder The Breeze. The Breeze. Ej, jeg har lige fået Cap. Hvad sker der? Hvem er det, der er ved at dø? Ja, vi er ikke gammel at dø, fordi Cap han er mega klaphat. Jeg satte bare ild til ham. Vil du ikke tage dig sammen? Du er for meget. Hvad? Jeg sætter bare ild til ham. Slap nu af. Ja, du er alt for meget. Livs. Hey, nej, der er også livs. Dem her. Er det dine, eller hvad? Dem, der ligger dernede. Yes, det var det eneste mad, jeg havde. De ser to, rubeder, eller hvad der? Beetroot, som jeg bliver spist nu. Er det rubeder? Ja. Beetroot. Beetroot. Leib, det her det kommer til at tage en milliard år. Ja, det gør det. Det er du ret i. Og det tager endnu længere tid, når du skal stå og spille Fandango derhen. Jeg spiller ikke Fandango, det er bare Jan, der er irriterende at kigge på. Og nej, det er ikke noget med, at det er fordi, at han er Jan. Jo, det tror jeg. Jeg tror, det bunder i jalousi. Det bunder ikke ud i noget jalousi overhovedet. Jo, det gør det. Har du dårlig selvtillid? Selvværd? Nej, overhovedet ikke. Jeg har da ikke noget problem med, at du har tilkaldt hjælp fra en anden. Fordi du mente, at jeg åbenbart var for nøbet til at kunne finde det her. For nøbet? Jeg kan vitterligt ikke se problemet. Nej, det kan jeg heller ikke overhovedet. Mm. Hej! Der var du jo. Jeg prøvede at slå dig i hovedet med. Ja, det så jeg godt. Du er simpelthen så dum, mand. Altså, det ser jo helt færdigt ud hernede. Vi har sprunget halvdelen af nedre i luften, og vi har fundet to. Ja. Du har ikke fundet noget. Du skal stoppe nu, Leif. Selvfølgelig er det dig, der ikke har fundet noget. Ja. Altså, hvad kan du? Hvad kan du finde ud af? Ja, det ved jeg da ikke. Nej. Okay, det virker et dårligt selvværd. Jo. Jeg kan rap. Rap? Jeg kan freestyle rap. Ja, det er det, jeg kan. Det må du gerne lade være med. Pas på, der kommer lava. Ja, okay, slap dig af, så langt når det heller ikke. Har du mere, der kan springe, Leif? Nej, jeg har brugt det hele. Jamen altså, så må vi jo... Jeg prøver bare mine. Planen er jo, at vi skal skaffe mere, der kan springe i luften, er det ikke? Altså, det vil jo tage alt for lang tid bare mine normalt, gør det ikke? Det ved man aldrig. Hvad snakker du om, Jan? Det ved man aldrig. Jamen, lyt til Jan, han er en klog mand. Hold nu Jan, han ved ikke en skid. Hvad hedder det? Det nemmeste er der helt klart. Jeg mærker lidt hate. Det er 100% hurtigere at springe ting i luften. Okay, Cap, men så vil jeg bare lige høre om ting. Er det fordi, at du har ting, du kan springe ting i luften med? Eller nej. Eller noget liggende i kisene? Jeg ved ikke, fordi om vi har noget liggende. Fordi så skal du jo finde... Det ved jeg jo godt, det er det, jeg siger, at vi skal jo få lavet nogle senge og noget TNT eller et eller andet. Ja. Men det tager jo også bare mega lang tid. Ja, det tager 1000 år. Ja, miner bare. Det tager også 1000 år, men jeg tror, det er lige før, det tager hurtigere bare mine. Ja, det tror jeg altså også. Det tager for lang tid. Men du finder sgu da ikke noget ved bare mine. Det gør man da. Jeg har aldrig hørt noget dummere i mit liv, end bare mine. Cap? Ja? Har jeg lige minet over til det sted, vi lavede? Eller er det dig, eller er det... Hvad for nej, noget? Det kan godt være. Nej, hvor er du henne? Ikke noget. Det er sikkert Christian, der har lavet den gang. Hvad? Ikke noget. Ja, for hvis der er noget, der ser fedt ud, så er det jo Jan. Så er det ham.
Der har været inde på serveren. Jeg ved ikke, hvor lang tid I har siddet og spillet. Jeg sagde jo ikke, at det så fedt ud. Det jo, det er bare ham, der laver fede ting. Jeg troede bare lige, jeg var nået over til det sted der, altså sidste video. Tænk bare, så langt har det heller ikke minet. Vi skal op og have noget mad, Jan. Jamen, jeg ved ikke, hvor vi er. Jo, men det er den her vej, vi skal. Det er fordi, jeg har fotografisk hukommelse. Vil du høre noget sejt? Hvad er det? Jeg har lige fået en besked på min telefon omkring... Skal du være far? Nej. Jeg har fundet igen. Har du fundet igen? Yes. Og der mente du bare helt normalt? Ja. Det kan jeg jo godt lade sig gøre. Op. Så har vi tre nu. Det er en gang til en blok. Jeg fandt en til. En til? For har jeg ikke fundet nogen endnu? Seriøst, Cap, du er så... Jeg prøver, at vi skal bruge tid på at hoppe tilbage og hente mad, fordi du er en kæmpe... Ja, det er da dig, der ikke har taget mad med, din klunk. Cap, det er dig, der ikke har skaffet mad. Du har da ikke taget mad. Ja, du skaffede mad. Du havde en rubede. Var det det, du havde på dig, eller sådan noget? Ja, Cap, I havde ikke noget mad. Du sørger ikke for din dame, mand. Du har givet hende ikke mad. Nej, det sørger hun selv for. Det kan hun godt. Hun er ikke en... Du brændte al vores mad. Du tog al vores mad med til Woodland. Altså, okay. Vitterligt al vores mad. Nå, og men så skulle vi finde den der? Død du så. Ej. Ej, hvad laver du? Jan, hvad var det, du sprang i luften? Jeg gjorde ikke noget, mand. Jo, jeg kom op og kunne høre noget, der sprang i luften lige det sekund, jeg kom... Ej, Jan. Jamen, hvad fanden skal jeg gøre? Jeg kommer op, og så det eneste... Har du gemt dig, Jan? Jeg så godt, du gik herind. Kan du ikke stå ved? Jan, det var dig. Du kan ikke bare gemme dig der. Så ser du, du kan komme op, Jan. Så ser du, om du kan komme op. Livs. Åh, oh, nej, Cap. Ej, Cap, du sætter ind til dit eget hus. Au, Cap. Og så holder du dig væk, Chris Kold. Kan du forstå det? Overvej, at du ikke har dræbt mig endnu. Nej, det var lidt kød. Det var dårligt lavet. Tak, fordi I så med på den her video. Ja, tak, fordi I så med. Husk at give et like. Husk at tjekke Spillejern ud, selvom han er en giganøb. Og så følg live på Instagram. Yes. Følg mig på Instagram. Følg Spillejern på OnlyFans. Åh, nøj. Fuck it, hvis jeg bare havde det, jeg bare lavede alt mit liv. Noget, du gerne vil have promoveret. Ja, det er bare sådan, jeg vil gerne have det promoveret. Jeg kan jo lige nå min OnlyFans til sidst. Vi ses. Hej, hej. Hej, hej. Held og lykke med at komme ud. Hold din kæft, Jan. Ej, crap.